Så min tanke med plakaten, det var, at vi har fået det her tema gymnasielivet på godt og ondt. Og så kom jeg sådan mere over i det der med identitetsdannelse og hvordan vi bliver repræsenteret. Så jeg har jo lært alle de her ansigter, som både har nogle forskellige følelser. De har både, at de er glade, og de er sure, og de er ked af det. For at vise, hvilken slags rejse vi går på igennem gymnasiet. Og der er alle de her masse dejlige mennesker, den her diversitet på skolen.